Karine Lyager, du er med i den faste medarbejderstab her på godset. Og nu har I haft et stævne nu i en, to, tre, fire dage. Det er lige ved at være slut. Hvad er det for et stævne? Det er et ponylandstævne, hvor vores landstrænere også har det som en del af et observeringsstævne til hvem der skal med i A- og B-truerne. Inden den store ekokop i marts måned for ponyerne går løs, som foregår i Herning. Så det er meget spændende for de unge ryttere? Ja, det er det, og vi har rigtig mange startende her. Vi har næsten 300 startende, så alle vil gerne vise flaget og gode manerer. Jeg kan se, at man har en rytter inden for hver syvende minut. Ja, det har vi. Vi vil helst have det hver 8. minut, så det går lidt hurtigt. Men det har man. Klassen var cirka mellem 5 og 5,5 minutter, så skal det lige ringes i gang, og dommeren skal evaluere på kritikkerne, inden at kritikkerne afleverer den, og den endelige pointsum den bliver regnet ud. Så det er knald eller fald, næsten som isdans? Ja, det kan man godt sige, men altså, de skal jo dømme det, de ser. De har jo de 5 minutter til at vise, hvad de kan inde på banen, og det er jo den sværeste sportsgren, vi har, i og med, at både mennesket og hesten skal spille sammen. Det er to levende individer, og de skal helst spille sammen i en større enhed, så det er ikke så nemt, som det ser ud til. Nu er det jo en ting med alle de her ryttere og hestene. Der skal være plads til dem alle, men der skal jo også mad til. Ja, det skal der. Jamen, der har vi jo nogle fantastiske medarbejdere i vores køkken, som gør en stor indsats. De arbejder jo fra allerede tirsdag starter de op på det, inden rytterne kommer og indlogerer sig om torsdagen. Så det er nogle rigtig gode mennesker. Vi producerer sund mad. Vi har mange forskellige salater og sunde kager og masser af grønt og kød. Så det er rigtig, rigtig godt. Og det er noget, de unge mennesker kan lide? Det er det. De roser maden og bufféerne her, og i det hele taget vores mennesker her, som altid er venlige og vældige over for de andre. Så det er rigtig, rigtig positivt. Hvor gamle er de ryttere her? De er fra cirka 12 år op til 16. Og jeg har kun set piger? Vi har en dreng med. Han hedder Christian. Han rider på en sort pony, der hedder Honeymoon. Han har lige været inde og starte her for ikke så lang tid siden. Men det er den eneste dreng, der er i spil. Jamen, hvorfor er det ikke en drengesport? Det er svært at sige. De fleste drenge, de springer. Jeg ved ikke rigtigt, om drengene synes, det er noget andet. Altså, vi har selvfølgelig sønnen til Rosenkilde Gods, som også rider dressur, Oliver Nissen, og gør det ganske godt. Men han rider jo hest, desværre. Så han kunne vi godt have brugt som ponyrytter. Men der er ikke ret mange drenge generelt, der rider dressur. De er mere... det kan være, det er for kedeligt. Måske det er vilde spring, der er bedre. Jeg tør ikke sige det. Jo, men som helhed, så er det jo ikke heste og ridning, som er en stor attraktion for drenge. Det er vel mere fodbold og håndbold. Ja, vi har mange her drenge, der går til ridning. Vi har rigtig mange drenge inden for springverdenen. Altså, ikke jeg kender så meget til den, men der er rigtig mange drenge. Der er nok flere drenge, end der er piger, tror jeg. Så jeg tror, dressur er nok mere sådan en pigesport, og de har et godt sammenhold her, pigerne. Så det er rigtig dejligt. Så der eksisterer altså stadigvæk prinsen på en hvid hest? Ja, bortset fra, som jeg fortalte dig lige før, den er sort. Men ellers så tror jeg, ja. Det er helt sikkert. Og det startede i torsdag, så om lidt er det hele slut? Det slutter i aften med den sidste klasse. Ja, men det startede torsdag. De ankom klokken 4 og begyndte at træne deres hester lidt ind på opvarmningsbanen eller opvisningsbanen. Og så startede den første klasse klokken 8 i fredag, så sluttede klokken 9. Og i går startede den klokken 7:30 og sluttede også klokken 9. Og i dag er vi startet klokken 8 og slutter også først i aften. Og vi har over 300 startende til start. Så det er rigtig mange ponyrytter, der gerne vil ud og ride ridestævne. Og det er jo fantastisk. Et stort arrangement, og nu er det snart slut, og så skal I vel have benene lidt op. Ja, jo, det skal vi. Altså, når det slutter i aften. Jeg tror, Helle giver en kaffe latte i morgen tidlig. For det tror jeg, vi får brug for alle sammen. Så. Tusind tak skal du have. Ja, velbekomme.